Har du set det der søs? Det er Hugo. Hvem er det? Halløj, Hugo. Hugo? Du kan nok huske mig fra 80'erne. Skærmtrollen Hugo. Er det noget med billard at gøre? Ja, jeg kunne rigtig godt tænke mig at lære at lave billard. Hugo, jeg ligger og sover, jeg er ikke helt med. Jeg prøver lige at fatte mig, ikke? Jo, selvfølgelig. Ja. Nå, det er Hugo med spilmaskiner. Ja, det er mig. Ja. Det er fint. Okay, mand. Kommer du ikke ud i skoven og leger lidt med mig? Du kan tage din bowlingkugle med det hele. Ja, nu er jeg helt med. Nu er jeg vågen, du. Men det var meget sjovt påfald. Hallo? Hallo? Er der nogen hjemme? Hvad siger du? Er der nogen hjemme? Ja, er der godt nok. Bare det søvnige, ikke? Jo, det er rigtig godt. Ja. Men jeg prøver lige, om jeg kan sove lidt igen, ikke? Nej. Du skal tage bilen og komme ud i skoven og lege med mig. Ja, det kunne jeg godt. Ja. Lige nu. Ja. Ellers så kommer jeg forbi dig. Nå. Og leger med dig. Nå, sagde den. Ja. Nå, men det var meget fint af dig. Det var meget sjovt. Du taler sgu meget, det sprog meget godt. Det var meget sjovt lige at høre fra dig. Men måske ses vi i skoven. Nej, jeg er der om 20 minutter. Og jeg mener det. Hvad siger du? Jeg mener det, at jeg kommer om 20 minutter. Nå, sådan ude i skoven. Nej, hjemme i din lejlighed. Nå, for helvede da. Det vil ikke være sjovt, vel? Jo. Det vil være skide hyggeligt. Bare dig og mig. Mhm. Ja. Sover du? Ja. Det må du ikke. Jeg kommer og tager dig bagfra. Nå. Ja. Nå, men jeg er sådan nødt til at lige sove igen. Kan du have det? Det var meget sjovt. Ja. Godnat. Ja, ha' det godt, ikke? Ja, hej. Hej.